I denne podcast vil vi sammenligne Herman Bangs og Ludvig Holbergs brug af ironi og deres kritik af det daværende samfund, som begge to er tilstedeværende i deres skønlitterære værker. Ludvig Holberg var en dansk-norsk forfatter fra 1684 til 1754. Hans værk, Erasmus Montanus, bærer stort præg af både satirisk ironi og dramatisk ironi. Den dramatiske ironi kommer især til udtryk i scene 2, hvor Per Degn forsøger at oversætte brevet fra Erasmus Montanus. Her forsøger han at oversætte latinske ord til dansk, dog er hans oversættelser forkerte, men det ved faren ikke. Der opstår altså dramatisk ironi i og med, at publikum godt kan se fejlene. Men ingen af de to figurer på scenen kender til det. Den satiriske ironi kommer især til udtryk, når Holberg gør grin med eller udstiller de stereotype karakterer. Det er altså en angribende latterliggørelse til forskel fra humor. Holberg var meget inspireret af den sokratiske ironi og tog den til sig. Sokrates bandt forestilling og forståelse sammen, hvor Holberg så tilføjede humoren. Holberg var en oplysningsfilosof, så han anså den komiske ironi som det bedste middel til at revse med. I Holbergs ironi ligger også en kritik af samfundet. Altså bliver ironien brugt som et våben i en kamp om en forbedret verden. Herman Bang var journalist, forfatter og kritiker, født i april 1857 og døde i januar 1912. Ironien i Herman Bangs værker er ikke humoristisk, men oplysende. Ironien er heller ikke fremstillet som situationer i sig selv, men er små noter i form af adjektiver eller beskrivelser fra en ukendt fortællers perspektiv, og det er med til at opbygge et helhedsbillede af karaktererne og situationen generelt. Ironien i værket Tine fokuserer på at latterliggøre formaliteten, der er i overklassen, gennem en kritik af deres opretholdelse af denne formalitet og deres hovmod i krigsrelationer. Kapitel 2 i Tine er en satirisk afbildning af, hvor overmodigt Danmark handlede udenrigspolitisk, hvor kritikken er kraftigt understøttet af, at opførslen førte til krigen i 1864, som er hvad historien om Tine handler om. Nu vil vi gerne sammenligne Herman Bangs brug af ironi med den ironi, som Ludvig Holberg bruger. Formålet med Herman Bangs tekster er ikke at støtte underklassen, men blot at kritisere overklassen, mens Ludvig Holberg fungerer omvendt. Begge bruger de ironien til at understøtte deres pointer. Dog fungerer Ludvig Holbergs brug af ironien langt mere skarp og åbenlys end Herman Bangs, der, som tidligere nævnt, kommer i form af adjektiver osv. Dog har de begge et klart formål, som er at kritisere samfundet og overklassens magt og misbrug af autoritet. Ironi er et kommunikationsværktøj, som anvendes til utallige formål. For eksempel kan ironi bruges til at overbevise folk om, at man er afslappet i natur, noget som reklamefirmaer ofte anvender til at manipulere forbrugeren til at tro, at firmaet ikke er grådige kapitalistiske svin, men bare nogen, der vil forbrugeren det bedste. For se selv, hvor useriøse vi er. Det kan også bruges til at kritisere noget, som vi ser i de brugte eksempler. Ironi er ofte set i kontekst af humor, hvor det kan tage form af f.eks. satire for at latterliggøre nogen. Ironi anvendes altså dagligt af langt de fleste mennesker og har været definerende for mange kendte værker igennem historiens forløb.